Er den her vinkel god? I don't know. Men hola, velkommen til min kanal, som man siger på YouTube. Jeg har længe haft lyst til at lave en house-tour, men jeg har ikke haft, jeg har et kamera, men jeg har ikke haft plads på min computer eller det rette redigeringsudstyr til at gøre noget ved det. Og så tænker jeg, nu har jeg sgu da fået en iPhone, et eller andet X. Hvorfor ikke prøve at optage en der og redigere på min telefon også? Så det har jeg tænkt mig at prøve. Så jeg tænker, det gør vi bare. Så vælger jeg at optage den her video en dag, hvor der er overskyet, så der er lidt mørkt. Men YOLO, ikke? Det her, det er vores dør. Den er sort. Og når man vender sig om sådan her, så får man gangen og de køkken, bad, soveværelse, stue 1 og stue 2. Okay, det var egentlig meningen, at jeg ville skyde den her video i one take, men jeg skulle lige tjekke, om det hele spillede, så nu continuerer vi bare uden at stoppe. Hopefully. Okay. Når man kigger til venstre i vores gang, så er der sådan et skab her, og alle tror seriøst, at det er et ekstra værelse, men det er det ikke. Jeg kan prøve lige at åbne det. Flot. Hvis vi åbner det, så ser det sådan her ud. Det er bare et skab med alt vores overtøj. Alt mit overtøj er det nærmest. Der er kun én jakke, som Andreas ejer, og det er den her. Resten er mit. Så jeps. No shame there. Vi fandt også et spejl på gaden, dengang vi flyttede ind uden ramme. Og så passede det tilfældigvis perfekt ind i vores lille skab her. Så det er vi bare glade for. Ja. Let's close this og gå videre til, hvad skal vi sige, køkkenet. Det ser sådan her ud. Og det er tiny og ikke mit drømmekøkken. Men jeg synes, ud fra hvad vi havde, så synes jeg, det er blevet ret hyggeligt. Og jeg føler, at man kan se, at det er et køkken, der bliver brugt ret meget. Så ja, det er egentlig bare det. Jeg vil ikke vise så meget, fordi jeg går lidt og drømmer om at både skifte bordplade og ovn og ja, køleskab og M-head. Altså det hele faktisk. Så ja, vi skulle have set det før, det var vildt grimt. Herover der er køleskabet, og vi har de her rum. Det er lidt svært at fornemme. Men det er ret lækkert nu, hvor køkkenet det er så småt, at vi sådan kan opbevare en masse ting herinde. Og det er sådan rigtig 90'er og 80'er-agtigt med spot. Men det er meget hyggeligt, og det giver rigtig godt lys. Så ja. Skal vi tjekke køleskabet? Ej, jeg skåner jer, fordi jeg ved ikke, hvad der er i det. Gangen. Vi har rigtig mange planer for hele vores lejlighed, og vi er så slow til at lave alt. Men ja, der skal ske et eller andet. Hvis I har nogle idéer, så del dem endelig. Noget kunst her kunne være mega fedt, og endnu flere billeder her. Og ja, det er en langsom proces. Og nu kan jeg ikke engang sige, ja, vi er lige flyttet ind, fordi vi har boet her siden maj. Så det vil være noget tid. Next room, rummene, eller rummet, som I kender ret godt på grund af Instagram, som er vores stue 1. Ja, hvis jeg prøver lige at gå den her vej igennem dørene, så ser det sådan her ud. Meget simpelt egentlig, fordi der sker så meget i den anden stue, og vi mangler jo egentlig ret meget skabsplads, så vores støvsuger og strygebræt og sådan noget, det står bag døren, men det fungerer egentlig ret godt. Så ja, det ser sådan her ud. Meget chill, meget hyggeligt, synes jeg selv. Hvis det ligger op til, at man kan sidde her og chill og læse, og ja, vi er mega glade for den her reol, men vi ejer bare ikke ret mange ting, så jeg har sådan startet hernede med at fylde ting i, og så har jeg sådan langsomt bygget det sådan op og kørt det sådan herhen ish. Og så, hvis vi lige går herhen, så er der sådan lidt tomt, og det er faktisk lidt sådan en, det er blevet lidt en restehylde med ting, jeg ikke lige ved, hvor jeg skal placere. Men jeg glæder mig til, at vi langsomt får den fyldt ud med flere bøger, og ja, bare den bliver fyldt, fordi det ser sgu lidt sad ud.
Men på den anden side, vi har ikke travlt, og jeg kan egentlig godt lide, at vi ikke ejer ret mange ting, som sådan ikke har en plads, eller som vi gemmer væk i skab, fordi at, ja, alt hvad vi ejer, det står nærmest fremme. Så det var bare stuen her. Det her bord fandt vi i genbrug. Jeg kan linke til det et eller andet sted, og jeg vil bare have det. Lige nu har det ikke rigtig anden funktion, end jeg sådan pakker pressegilder ud, og ja, når jeg skal sende pakker, så bruger jeg det også til at holde tingene på og sådan ting. Så ja, vi håber lidt på at kunne bruge det som tv-bord eller et eller andet, fordi der er hjul på. Men ja, vi skulle bare have det. I ved, hvordan det er. Jeg kan da egentlig lige gå herhen. Yes, det er udsynet den her vej. Tager jeg ikke af det derovre. Det er der slet ikke. Vi er meget glade for det. Der sker ikke så meget, men altså, der kan også hurtigt blive for crowded herinde med den der, og ja, vi ser billedvæggen herinde. Nu lad os gå herind. Bum bum. Det kender jeg også godt, hvis I følger mig på Insta. Lige nu, der er jeg sådan ret tilfreds med den, men det ændrer sig lidt fra dag til dag og uge til uge, og jeg skifter sådan jævnligt ud blandt plakaterne. Den her plante har det også ret godt, virker det som om. Jeg kunne nok godt bruge noget vand. Og ja, vinduet har jeg også holdt ret simpelt med. Den store vase fandt jeg i Meny til ingen penge, og dem her har jeg købt i Japan. Så ja, prøv at holde det sådan lidt simpelt herinde, fordi det også sker så meget. Her er vores bloggerskab, som man skal have nærmest, hvis du er blogger og bor i Danmark. Men jeg elsker det så meget, det er så flot. Så no shame there. Det er fra IKEA, hvis man ikke kender det. Og ja, hvis jeg lige vender rundt her, der er vores radiator, som jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre med. Altså sådan, skal man sætte en radiatorskjuler på, så synes jeg bare, det bliver meget kasset. Altså sådan, den er der. Så vi er ved at finde ud af, hvad fanden vi skal gøre. Vi skal male den guld, sort, whatever. Men igen, ligesom alt andet i vores lejlighed, no rush. Altså, det kommer, når det kommer. Lad mig lige zoome lidt ud her. Det er så vinklen, hvis jeg går over til billedvæggen. Sorry med de side effects, music effects her. Jeg er vild med det her udsnit. Jeg synes, det er så fint. Og jeg har også fortalt lidt om dørene før, men det var simpelthen nogen, vi fandt nede i kælderen til lejlighed. Der var en væg, dengang vi flyttede ind, som vi rev ned, og så fandt vi dørene, og så pudsede vi dem op, og så satte vi dem i. Er det ikke bare... det er bare guld. Gold! Noget med yndlingstøj. Vi er ved at få lavet et tøjstativ igen. Ting tager tid her. Og ja, så skal de ikke hænge der længere. Ud i gang igen. Så ser der sådan her ud, når man kigger ind. Meget stille og rolig hjørne herhenne. Med vores lampe fra Japan. Vores B&O-anlæg og nogle grimme ledninger. Ja. Jeg er bare kommet der til mit liv, hvor jeg embracer alle ledninger, fordi ellers så bliver man sindssyg. Så ja, lad os tage det sidste rum. Og den her ude. Og er også sådan, vi prøver at holde det simpelt, men ja. Vinklen herfra, hvis vi så drejer. Og jeg ville ønske, der var lidt mere grønt ude på træerne, men om sommeren det er så smukt, og de der træer, de går fuldstændig amok. Ja, kan vende den om sådan her. Okay, jeg er helt med på, at det her det er verdens dårligste vinkel, men... Beklager de lydeffekter. Yes. Vores tv-løsning, som vi er ret glade for, ja, det har jeg også skrevet om flere gange på bloggen, men jeg vil lige vise det herinde også, så I kan se det i full effect. Så ja, det er vi meget glade for, og vi bruger det rigtig meget, når vi ligger og hygger. Ej, det lyder sådan lidt, you know. Men I ved, hvad jeg mener. Og vi har en lille altan derude,
som vi slet ikke har fået gjort forårsklar, så det vil jeg skåne jer for. Og ja, det er sådan set det, tror jeg. Vi kører meget simpelt herinde med den der. Og så har jeg jo en shame, og det er Andreas computer, der står hernede. Men det gider jeg ikke vise jer. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og vi ses på Insta og bloggen og and whatnot, you know? Jeg behøver ikke alt det der copyrighted music. I make my own.